Halløj. Det her det bliver en opfølgning på sidste video omkring at tilføje, hvad hedder det, en ny parity disk til ens Unreal. Selve parity delen, det fik vi jo klaret sidst. Men jeg tilføjede jo så de to diske til arrayet, som blev preclearet, og så glemte jeg en vigtig detalje. Så skal vi ikke lige se det sidste step, jeg tydeligvis fuldstændig havde smidt ud sidst. Nu er vi tilbage herover, hvor diskene de er blevet preclearet, og nu står der rent faktisk de unmountable herover i siden. Og så kommer vi til den del, som jeg tydeligvis lige havde glemt. Men jeg kunne selvfølgelig ikke se den, før at diskene var preclearet. Jeg huskede det bare som, at den selv formaterede dem, når først at den var færdig. Men det var ikke sådan, det sker. Fordi når vi så kommer hernede i bunden, så kan man se de to unmountable diske her. Og så skal vi lige vælge herover, at vi gerne vil formatere dem. Og så trykker vi på formatér. Så bliver den færdig med at formatere, og nu endelig er de en del af arrayet, sådan som de skal være. Så det var bare lige det. En lille hurtig update, fordi jeg er glemsom. Så vi ses!